Hej, Kasper her. I den her video vil jeg vise dig, hvordan en af de mest populære sider på nettet, omtalen i sociale medier, har formået at få 60-70% af deres over 200.000 nyhedsbrevslæsere. Vi skal ind og kigge nærmere på Social Media Examiner. Social Media Examiner er en hjemmeside, der omtaler sociale medier og giver dig en masse tips og tricks til, hvordan du kan øge din performance på Facebook, eller Twitter, eller Instagram osv. Hvis du er interesseret for social media, så vil jeg helt klart anbefale, at du tjekker den side ud. Social Media Examiner. Det vi skal kigge på i den her video, det er, hvordan de har formået at få 60-70% af deres nyhedsbrevslæsere til at skrive sig op til det her nyhedsbrev. Michael Stelzner, som står bag den her side Social Media Examiner, har udtalt, at de får op til 60-70% af deres nyhedsbrevslæsere fra en pop-up. Så når du er inde på den her blog, så lige pludselig så kommer der en pop-up, der siger, hey, vil du ikke tilmelde dig nyhedsbrevet? Og giver dig et eller andet incitament for at tilmelde dig det her nyhedsbrev. Det vil jeg anbefale, du også gør på din blog. Og hvis du bruger Mailchimp, eller Appsys, eller Aweber, eller hvad end du bruger, så har de formentlig en eller anden form for pop-up-box, du kan tilslutte derinde bare ved at installere det. Skriv til support, så kan jeg hjælpe dig. Men det er formentlig en rimelig kedelig, grim pop-up. Så hvis du vil have en professionel, flot grafisk pop-up, så kan du bruge det link under videoen her. Det giver dig mulighed for at få sådan nogle flotte grafiske pop-ups, som blandt andet Social Media Examiner og mange andre sider på nettet bruger. Det er super nemt at sætte op, og det vil øge din subscriber base, dine nyhedsbrevslæsere, temmelig kraftigt. Så prøv det. Pop-ups på din blog, det virker formentlig også for dig. Det var alt for den her video. Klik på linket under videoen for at se nærmere på det her stykke software, som kan gøre det super simpelt for dig at få sådan nogle flotte grafiske pop-ups på din blog.